Morgen. Du sidder med to af dem, som rent faktisk stemmer på Dansk Folkeparti. Ja, det er to i deres absolut bedste alder. Den ene, det er dig, Flemming Bryde. Godmorgen og velkommen. Du er pensionist, du er tidligere bankmand og med økonom i reklame og marketing, og så er det dig, Anne-Sophie Del Banco. Du studerer biologi og er 23 år. Velkommen til dig også. Tak. Anne-Sophie, du skjulte dit politiske tilhørsforhold til at starte med. Du vil ikke fortælle nogen, at du havde overvejet at stemme på Dansk Folkeparti. Hvorfor? Jeg var ikke mere end 15-16 år, da jeg fandt ud af, at jeg var DF'er. I forvejen. Så ja. Flemming, hvordan reagerer folk, når du fortæller, at du stemmer DF? Ja, jeg kan ganske kort fortælle om et lille eksempel. Jeg mødte en mand, som sagde til mig, hvis du stemmer på Dansk Folkeparti, så siger jeg farvel. Så sagde jeg farvel til ham. Skal vi så være kærester, og så tage ud? Hvad hedder Lindahl til fornavn? Lindahl.